Super. Ja. Jamen, hvad laver M. Larsen? M. Larsen er et hovedsageligt renovationsfirma. Ja. Kører indsamler daginstitution, storskrald, papir, glas, haveaffald, you name it, kemisk affald. Vi har også noget almindelig vognmandskørsel i form af byggepladser, hvor vi kører for tømmerhandler, vi kører jern i vores Jyllandsafdeling. Ja. Og det er stort set, ja, vi laver stort set alt, men cirka 70% det er daginstitution. Ja. Ja, af vores kørsel. Ja. Sådan noget som arbejdstider. Er det meget flydende alt efter, hvad man kører, eller er det... Den kan godt være meget flydende. Kommunale opgaver, det er typisk fra kl. 6 om morgenen. Ja. Fordi det står i vores kontrakt, at der må først starte. Alle andre opgaver kan starte før. Det kan være fra kl. 3 om natten til kl. 9 om aftenen. Ja. Dog skal vi overholde alle køre-hvile-tidsregler selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Og arbejdsmiljøregler. Er det så alt efter, hvad man kører, men så hvor mange stop-destinationer vil være oftest for eksempel med renovation? Jamen, renovationsmedarbejdere har, eller en skraldemand, som de kalder sig, de har typisk en norm, der hedder 1050 tømninger på en uge. Det vi prøver at ramme. Ja. Det er baseret på 37 timers arbejde, så har man omregnet det i enheder. Ja. Så 1050, alt afhængig om man kører ren by, er det by, land, så er det 1000, og så er der ned, og så er der noget, der hedder spanden, så er det kun 800, hvis det kun er spandens uge. Ja. Det er en jungle at stikke fingre ned i den der overenskomst. Jeg vil lige sige, hvad er det så, hvem er det, der så har lavet den overenskomst? Er det, altså, tænker jeg, fagforeningerne? Det er fagforeningerne. Ja. Har I så én fagforening, eller har I flere? Altså, vi har jo 3 som den store, ikke også? Ja. Så. Hjælpemidler. Altså, hvad har I til nu med entreprenør, hvis der var noget, altså har I kraner og sådan noget? Vi har både kraner, vi har tip på bilerne, vi har containerkørsel. Ja. Så, og det er fra 8 tons meter op efter i kranerne. Og hjælpemidlerne til daginstitution, der har vi nogen, der hedder en sækkekære, hvor de kan tage deres affaldsposer, sætte over på, gå videre til næste, og så fylde på, og så vippe den op i bilen, når den er fuld. Ja. Sikkerhedsudstyr? Ja. Det er glad for, at du spørger. Ja. Vi er jo arbejdsmiljøcertificeret og miljøcertificeret og kvalitetscertificeret, men arbejdsmiljøcertificeringen, det er et must, vi går meget op i. Det gør vi selvfølgelig også i Torrenter, men arbejdsmiljøcertificering, det er jo sikkerhed. Ja. Blandt andet også for skraldfolkene, så der har vi et krav om, at de skal gå i sikkerhedssko, og så klasse 3 tøj. Ja. Og den er ikke til diskussion. Nej. Det er godt. Og vi har det sådan, så vores medarbejdere, de er deres egen sikkerhedsrepræsentanter ude i marken. Altså vi kan ikke holde hånden over dem herindefra, så derfor tager vi fat i dem. Altså man kan sige, når de tager herfra, så skal de være udstyret som de... Det skal de også, når vi kører nogle tilsyn en gang imellem, når vi går ud i marken. Ja. Der kigger vi igennem altså deres sko og tøj, og hvordan bilen ser ud, om den er lovlig, og er der et eller andet, der hænger i dasker, så skal det bare laves. Ja. Det er vigtigt, at alle kommer hele hjem. Ja. Har vi løn? Sådan gennemsnitsrenovations? Den er meget varierende, men typisk vil jeg tro, den ligger på omkring de 30.000 om måneden. Ja. Så, men de knokler også for det. Ja. Og det er jo baseret på, at kan de køre en tur på 5 timer, så har de fri bagefter. Ja. At det er en norm, de skal nå. De 1050, kan de gøre det på 20 timer på en uge, så får de på 37 timer. Ja. Eller deres norm. Ikke? Så man kan sige, de er timelønnet, men det teknisk set er kort. Ja, det kan du godt sige det på den måde. Ja, okay. Personalfordel, eller goder, eller hvad man kigger. Ja, det er gratis motion. Ja. Det bliver skrald jo. Nej, vi har nogle ordninger. Vi har en Kodan Care, det er sådan en sygeforsikring, hvor man kan springe køen over for det offentlige, og så har vi noget fitness, de kan tilbyde sig. Ja. Det er sådan så, det er det. Men hvor mange der bruger det er sådan lidt tvivlsomt. Ja. Jeg tror, vi er omkring 550, så er der 100, der bruger det der fitness max. Ja. Så de får rigeligt med motion. Ja. De går et sted. Dem, der kører dagmotion, de går et sted mellem 10 og 12 km om dagen. Ja. Så det bliver nogle kilometer om ugen. Ja, det gør det.
Jamen, Jamen, så har jeg et spørgsmål. Hvor mange afdelinger er det her i Danmark? Cirka? Vi har 5. Vi har en i Jylland, i Løsningen over ved Hedensted. Så har vi en i Næstved. Så har vi den her, som er hovedkontoret. Så har vi i København, og så har vi i Kvistgård. Ja. Og der er vi omkring 555 ansatte. Så og cirka 65 funktionærer. Ikke? Ja. Så det er en stor bæks. Yes. Og vi har cirka 301 kørende enheder, altså lastbiler.